Nå, hvem vil have æren? Vi kan bare alle sammen lave intro på samme tid. 3, 2, 1. Ja. Hey du, det kom Gina sammen med Mandy, eller hvad siger jeg? Hey, jeg er Mandy, og velkommen tilbage til endnu en super fed video. Lige om vi kan lave en baby kom. Giv et like, hvis I heller ikke kan høre noget som helst. Det bliver fedt, mand. Jeg er nødt til at vide, hvorfor Alien har en kongekrone. Velkommen til. Det er fordi, at jeg har bundet. Det der, det er en prinsessekrone. Det er en prinsessekrone, den har kun tre spidser. Det er lige meget. Det betyder, at det er mig, der har vundet. Så 1-0 til Alien Gaming, eller... Okay. Har du gjort sådan, at der kommer en fjerde mand ind og bare smadrer sig alle sammen? Det kunne godt ligne dig. Skal vi i hvert fald bare lige vente på? Jeg skal bare gå for før. Næh, jeg bare skal have championship. Den gang, man jeg søger efter en fjerde spiller sikkert, mand. Vi skulle aldrig lade Alien være... Det kan man ikke vælge. Okay. Kom, Keen. Nu laver du spillet. Abort. Back. Jeg skal ikke have den her. Oh, vanligt. Hvordan laver man? Sådan. Det er prinsessekronen. Prinsessekronen, ja. Sådan, mand. Prinsesse. Hvis I skulle have pigenavn. Hvis I skulle tage jeres navn og lave det op sådan. Til pigenavn. Sådan. Har jeg fikset det, eller har jeg ikke fikset det? El. Hva? You have fixed it. Jeg føler, der er et problem. Hvordan skal jeg lige se ud? Jeg føler ikke, der er fikset noget her. Hvorfor kan jeg ikke bruge min controller til det her? Den gør jeg her. Jeg er lige hoppet ud. Ja. Okay, så vinder vi lige den her. Det er verdens bedste start på en video, den her. Free for all. Hvor okay, jeg med har ændret sig lidt. Ja. Det er knap så julet. Sådan, nu virker... nu virker controlleren. Jeg har en grim karakter. Det ligner god. Man kan gøre alt muligt. Jeg er udødelig. Jeg kommer nu, mand. Kom væk. Vi ses. Så, skal vi dernede? Ja. Hvorfor du blæk? Du har blæk, jeg er ikke der sker. Du har blæk, mand. Blæk, kom keen. Blæk, keen. Hvor mange så, hvordan man gjorde? Dips på alt. Sådan der, nej. Så har jeg callet den. Du skal være mere specifik. Jeg har dips på alle armor. Nej! What? Jeg fik den! Oh, hvad sker der? Jeg kan ikke lide pew. Pew. Hvad? Det er jo totalt kæft, det her! Ej, hvad døde jeg ikke? Jeg tænkte, jeg ved ikke... Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal gøre her. Du skal bare skyde løs, mand. Kom nu her med noget ammo. What? Hvordan kan du skyde? Total Matrix move. Oh, god! Sådan der! Ja! Nej! Det er totalt kæreste her! Jeg fik en af. Nej! Det der slummer... Der var en, jeg fik der. Ja, men hvornår sker det? Når du lige ved at dø? Jeg ved ikke. Okay. Ja, okay. Når man lige ved at dø. Nej! Sådan. Jeg skal med ammo. Det sker for dig hele tiden. Bare kom ikke ind. Okay. Mere ammo, tak. Mere ammo. Der er ikke mere ammo. No more ammo. Så du der? Guys! Du ramte mig! Go! Væk, mand! God damn! Hvad? Hvor er hen? Og så hop, og så væk! Lige over! Nej! Jeg gjorde det! Der er ikke noget at have det der... Det er totalt kaos, det her. Der er overhovedet ikke, mand. Sådan. Nej! Nej! Vi fik en anden. Tillader vi væk det der. Det tæller det der. Hvor kommer det givet? Vi fik hinanden igen. Vi fik hinanden, mand. Jeg var lige spawnet. Jeg er lige sygt om, hvem der er ved med. Spawn kill. Jeg skal væk herfra. Det er sindssygt, det her spil, mand. Så er du den der. What? Det går så hurtigt, at jeg næsten ikke ser det. Okay. Wow. Nej! Det er godt, man kan skyde sig selv, vil jeg bare lige sige. Det er nok meget godt, jeg ikke kan skyde. Fake muligvis, kom Keen. Det er godt klaret. Han er altså så god. Så du det der? Så du det der? Nå, det er du. Okay, det var faktisk meget godt. Så du okay, det der? Nej, hallo, jeg er lige... Jeg tror ikke, jeg var spawnet der. Matrix move! Bare i hvert fald Matrix move, hvis det var filmen, den del af filmen, hvor han dør. Jeg har ikke flere bønner! Jeg har ikke flere bønner! Sådan. Jeg har dem nu. Heller ikke mig. Sådan, dø. Nej! Jeg har sikkert wins! What? Hvordan det? Prøv lige at se, hvor mange jeg dræbte. Jeg var ét kill for at få dig, mand. Alien, jeg er virkelig bidraget til sejren her, vil jeg sige. Holy okay, moly, glædende jul, mand. Damn. Glædende jul. Ja, det tør jeg. Okay, det er lidt nemmere. Hvorfor starter jeg nederst? Det der er totalt fejl. Jeg kan skyde igennem de der. Kom der! What? Hvordan lavede du power move der? Jeg kunne ikke komme væk fra den. Jeg kan bare se, hvordan du blev galt, hvor du gør for den. El, pas på, Ja, jeg passer på. Jeg skal have flere børn. Se der.
Ah! Nej, jeg har ikke fået nogen nu. Uff, oh, what a shot. What a shot. Nej, Kimki! Hvad var det der? Nej, nej, nej! What? Hallo? Det var meningen, jeg skulle hoppe op der, og det tæller ikke. Jeg har ikke flere power moves tilbage. Det er altid... Nej! Det tæller altså ikke, det der. What? Hallo? Don't. Det var det. Jeg skal bruge flere bønner. Det tæller. Don't touch me, man. Jeg skal også bruge nogen. Der skal være nogle skud her. Sådan. Den kan du ikke så du mig lige dodge den? Åh, det kunne du faktisk godt. Okay. Der så du faktisk... Jeg skal have nogle flere bønner. Nej, alle dumme bønner! Oh, don't take my time. Nej, kom kig! No. Yes. No, jeg hopper lige ind i hende. Nej. Det er Elis første kill. What? Sådan der, mand. Det er totalt sindssygt, det her spil. Hvordan laver du på? Hvordan laver du? Jeg bruger bare min controller. Har du ingen controller? Ja, mere controller. Nej. Det er det, du altid har. Nej, jeg var så tæt på at dodge den. Okay, det kunne du faktisk ikke. Det var det faktisk. Don't come near me, Argentina. Nej, fik en der. Jeg fik en. Ja, du fik mig. No! Vi har magic. Nej! Jeg var godt klemt det der. I spiller alt for meget skydespil. Der er ikke noget controller. Dodge. Jeg skal have... Jo. Det er sådan, det spiller CSGO. Jeg ved det bare. Jeg kan hoppe op i skud. Begge to. Det er altså ikke en bedrift, vil jeg næsten sige. Ej! Jeg har ikke flere bønner! Hvor er mit aim? Jeg ved ikke hvor. No! Yes! Jeg kunne ikke fuck mig der var alt for meget slow down time. Sådan. Nej! Der. Go, kom, Kim. Yeah! Wow. Hvor bliver der bare snydt, mand. Så snyder han bare mega meget. Hvad tænker du, på keyboard eller på controller? Jeg er på keyboard og mus, og jeg tror den faktisk, tror jeg, det er en fordel. Den tror jeg, æder med mig også, der. Fordi jeg kan jo sigte. Jeg kan ikke sigte noget som helst. Okay. Det der. Hvor er jeg henne? Ja, det er mig. Vi er i The Wild West. Sådan der. Sådan der. Dodge. Pro. Ej! Sådan. Nej! Hvad sker der, værsinger, mand? Don't shoot me. vi skød en anden skule, så du det? Kom. Du skød! Nej, det tæller dig med mig, det der. Så kan du skyde. Det tæller, du ved det godt. Det går ikke, det der. Nej, kom igen, der alien. Don't do it. Jeg stikker el. Sådan. Nej! Yeah! Alien fører. Han er jo god på den der bane. Det er den gode bane. Det er for en gang, det er derfor. Baby! Nå, kom så, red! Ram dig! Sådan, mand. Tak, jeg holdt ikke øje, det var derfor. Jeg havde pris på. Sådan. Ej! du fører stadig. Goddammit. Nej! Jeg skal op med at game her. Oh, yes. Som om over det her spil snart. Er I begge to på mus og tastaturer? Nej, jeg er på... Elliot er bare på controller, ligesom dig. Controller. Det er bare den her bane. Så det der. Så du det der? Jeg er dårlig nu. Nej! Stop! Så du det der? Jeg kiggede på den forkerte! Jeg skal kigge på elden i stedet. Så du det der? Det skal det være med. Det er farligt. Jeg har ikke flere bønner. Nej! Jeg har ikke flere bønner. Der tæller altså ikke. Heller ikke mig. Så må du kaste mig. Jeg kan endda dash, Almon. Det kan I ikke finde ud af. Nej! Ja. Hvor er jeg henne? Der er jeg. Jeg vil løbe under det. No, nej! Ja! Hvad er der sket? Jeg så det sket! Okay, yes, rolig nu. Yes. Du har bare høstet point på Comkeen. Du fører. Værsinger wins. Jeg fik to andenplads og tredjeplads, og det giver mig en samlet tredjeplads, hvor det ikke tæller, mand. Okay, nu sidder jeg på mus og tastatur, det kan jeg godt love. Den her rundt tal virkelig meget. Ses controller. I skal til at øve dig, mange. Kan I øve dig? Hvad sker der, julemand? Kan I mærke det? Hvad sker der, mand? Julemandskostymet der, kan I... Er klar på det?
Men der er ikke andre end dem her. Om okay, så tager jeg bare stadig ham her, den gule her. Ja, okay. Ja. Jeg fortsætter altså for kontrol. Jeg er på tastaturen. Jeg tror ikke, jeg har fået mus. Åh, det bliver så meget nemmere det her. Det bliver helt sindssygt meget nemmere nu. Det... Hvad så? Så er vi tilbage i det vilde vestdag. Er der ikke flere pieces, man kan få ud over det her? Ej, øj, hvordan det snakker du, El? Du er i hvert fald død. Ja, det er sådan noget, man kan under control. Ui. No! Oj! No! Ej! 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 Nå, så er jeg mega meget foran nu. Jeg havde dodget den der. Dodge that, mand. No! Dodge this. Hvordan dodge? Ej. Åh, oh, nej. Dodge this. What? Hvor er jeg henne? Ja, her. Okay. Sådan. Dodge this. Så kom King bare aktiveret aimhack. Hallo, hallo, hallo. Alien, du kan ikke bare skyde mig på den måde. Gør jeg sangs. Jeg har fuldt dig ligegyldigt, om jeg vinder eller taber. Jeg har vundet en, så det er fint mig. Ja, yeah! Der var en no more beans. Ej, det tæller jeg mig væk. Jeg var ikke klar. Kom, Keen. Jo, det var den første. Det var den, der talte mest af alt. Alle dem, der talte, så den. Sådan. Nej, så er det min... Det talte jeg mig ikke. Du strejfede bare min tog. Ja, men det er nok. Så du det der? Jeg skal, goddammit, kom, Keen. Jeg skal have nogle skud. Jeg skal have nogle skud. Hvor er nogle skud? No, det er... Ej! Okay, der er været nogle skud nu, hvor jeg er død, ikke? Så. Ej, den fik jeg ikke, den der. Okay, okay, rulle nu. Sådan, dodge den. Udenom. Goddammit. Hvad er jeg singer? Goddammit. Så er det den der? Nej, jeg hoppede lige ind i Kompkins. Ej, der. Nej, den dodge. Så er det den der? Ej, men du dodge. Så er det den der. Ej, du er simpelthen den der. Så er det ikke godt. Gå væk med dig. No, kom du væk. No, what? Vi skød hinanden. Skål op med det der. Sådan, det er du. Dodge den her. Okay, jeg vil. Nej. Det gør, vi ramte faktisk dodge. En skud igen. No! No! Så er det der? Hvorfor tænk bounce ikke på den her bane her, den du gjorde tidligere? Åh, oh, det kunne jeg godt lide. Sådan. Nej! Oh, yes! Oh! Det gik så godt! Prøv at se, hvordan alien bare høster. Det gik så godt lige indtil sidst. Jeg ved, hvad der skete. Jamen, du glemte at bruge musen, tror jeg. What? Ja, det var skrald, det der, Værsinger. Værsinger, fanden er faldet virkelig, virkelig godt. Han er fattet, du. Ja, jeg klipper bare alle de andre spil ud. Skidt. Så 2 minutters gameplay. Oh, jeg skal lige bukke mig her, og så skal vi lige gøre sådan der. Åh, oh, vi kan lige en, værsgo. Bum. Åh. Åh, åh. Åh, nej, nej, nej. Hvad sker der der, du? Åh, oh, det kan man se. Nej, jeg er ikke klar. Yeah! Du skider begge mig efter, hvad? Du fik ellers begge to der? Fej, hold. Ja, så den dodge this, mand! Ja! Hvad sker der, mand? Nej! Værsgo, du har ikke blevet skud! Nej, Ellen, du kan ikke blive skud bagefter! Goddammit! Så det der! Nej, det skød! Oh, God. Det tæller æder med mig, det der! No, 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 no! Så no, det der! No, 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 no! Så det der! Ej, mand! Hvordan er du? Så det der! Nå, jeg... What? Hvordan kom jeg op? Så hurtigt? It makes no sense. Åh, de ramte den kuglerne. Dodge that, man. Nice. Ja, jeg dodgede ikke skid, man. Dodge that, man. Sådan der. Så... Giv mig skud, det skal... Nej! Dodge that, man. Det gør jeg da også. Hvad sker der? Jeg dodgede det hele. Nej, nej, nej. Jeg troede, jeg fik jo nogen, men... Nej, jeg lige... Ja, det er skud tilbage, mand! Jeg har bare gået rundt i 100 år, men jeg har ikke om nogen skud. Jeg skal også have skud. Så er det der? Skal du have skud? Skud, tak! Skud! Åh, du fik mig lige bare dagen! Så er det der? Jeg skal væk. Nej, jeg kom keen! Det tæller, jeg så det godt, og det tæller det, ikke? Sidste kund! Nej! Ej! Ellen, hold op med fodret, kom keen! Jeg prøver da, hvad? Jeg har ikke flere børner! Sådan! Nu fodrer jeg jo dig, mand! Sker nej! Man. Hold op med at fodre ham! Så... Så du det der? No, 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 no! Nej! Jeg så den. Jeg løb lige ind. Skud, mand! Hvorfor... Jeg har aldrig oplevet, at hvorfor jeg lige pludselig ikke skud tilbage i det her spil. Jeg kan ikke. Hallo? Flere skud? Åh, der var skud. Så no. Vigtigt. Var det vigtigt, mand? Nej! Nej, det er skidt, det er skidt. Jeg skal have begge to nu. Nej!
Nej, igen! Så fucking respekt to, mand! Var det ikke tæller? Var det ikke tæller, det der? Det tæller ikke. Så er det det final. Det er den sidste, der gælder så, eller? Den her bank kan jeg godt forestille mig, der kan ske noget sjovt i. Nå, pres kan jeg ikke tåle. Godt! Hvad skete der? Hvordan? Så det der? Hvad skete der? Der falder ting ned fra himlen? Nej, det er for godt. Tættere på himlen. El er på himlen. El, kom tættere på himlen. Væk fra mig. Væk fra mig, el. Nej! Jeg dukkede mig! Det var tydeligvis ikke så. Tag flok af el. Du dukker ikke, ja. Nogle vil påstå, at det gjorde du måske ikke. Nej. Hvad sker der, mand? Så de der... Øj, hvor er det godt, det der, mand. Så får ham lige med pikkene. Så er det der? Wow. Så er det der? Wow. Så ja. Nej! Væk mere, boys. Vi får snart også skifte til... Jo! Jo! Skifte op, der er det bare lave om til at sige. Nej, wow. Hey, pas nu på. Alien. Jeg skifter nu. Tag. Hop. Gør så. Du flere bøtter. Du kan ikke skifte almindeligt spillet, jo. Hallo, jeg er i gang. Det kan jeg sagtens, mand. Godt job. Nej. What? Man kan ikke skifte med spillet. Jeg skal bare væk. Det er hvorfor kan man ikke det? Sådan der, jeg skyder lige elden. Nej, jeg skal du skal ikke skyde mig, mand. Okay, lad være fra du af. Det gør jeg med mig, ikke? Okay, jeg kan ikke bevæge mig. Jeg er udlagt for mig selv. Ja, hvorfor? Du kan ikke passe. Jeg kan ikke bevæge mig. Det tæller ikke, det der. Du fiede værsikker sådan, mand. Nej, det tæller faktisk ikke. Det tæller ikke. Ja, prøv at se, jeg fik ikke... Der er ikke stået fast, det er ikke spillet, jeg lød værsinger bagefter. Du har ikke dræbt andet end Alien Kong. Så er du klart. Jeg kunne ikke bevæge mig mere. Så er du klart, mand. Værsinger win. Den der runde, så vi er alle sammen på tastatur nu, ikke? Fejl i runden. Jeg skal lige... Du skal bare join med tastaturet, og ikke med controlleren. Ja, okay. Det skal jeg nok, mand. Og lige var jeg lige... Nej, du skal ikke leave! Det sagde du, jeg skulle! Nej, ikke... Goddammit. Du sagde, jeg skulle lige. Nej, jeg sagde ikke, du skulle lige. Du skulle bare, når du joiner spillet til at starte. Altså ikke lobbyen. Men god damn it, Moose. Invite. Du har ødelagt spillet, mand. Ja. Skal vi helt ud? El, han gad ikke mere. Ej. Han droppede det. Øj. Jeg er altså også så tæt på at vinde. Nå, men så er det meget godt, jeg gik ud, jo. Vi er alle sammen klar. På Alien Gaming. Ja, jeg er inde igen. Det er med løgn. Det kan allerede være, at jeg ser løgn, jo. Ja, men også fordi hele spillet er fuldt. Så giv det noget varmt tøj på, mand. Det er fordi, det er vintertid. Sådan, mand. Sådan er du. Kom til det, jo. Det er. Championship. There we go. There we go. Okay, er jeg klar? Prøv at se det her. Okay. Ja, find ud af, om det er nemmere. Det er den, der tæller, ikke også? Og den starter med den sindssyge bane først. Lakridsskoven. Lakridsskoven. Nej. Det er en anden bane, der. Men okay, det er en bane. Jeg skal ikke ned. Det kan man ikke. Hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor sker der ikke? Yeah! Hvorfor er min spil så broke? Hallo. Hold op, El! Hold op, El! Kom, jeg tæller ikke det der! Det er dumt, det der, mand. Jeg er dumt. Sådan, jeg skyder Ellen her. Nu, der er Ellen. Han døde bare V-man. Sådan. Sådan! Sådan, det er du. Sindssygt. Sådan, mand. Don't do that. Stop med det der, du. Sådan. Hey, så er det, vi skyder hinanden. Skud væk, og så skyder jeg her, og så skyder jeg lige godt. Det er mit kill! Det er mit kill! Der får jeg også lige dig der, og så skyder vi lige. Kom, giv en der. Det var Alien, du skyder Alien, mand. Jamen, jeg er lidt svært at give forskel. Nej, og så blev jeg skudt af Alien. Sådan der. Hov. Sådan, Alien. Nej! Jeg er med igen.
Ja, og han skulle sådan. Jeg har ikke fået skud, fortæller det ikke. What a move. Nej, jeg hoppede lige op. Værsingers kugle, mand. Okay. Ej, what? Jeg løb lige. Åh, se, du dodge den. Nej, han dodgede den. Dodge den der. Dodge den der. Du ikke dodge den. Vi fik en anden, mand. Okay, lad være med at feed Værsingers sidste kill. Åh, jeg er herovre her. No. Kom, giv du. Mike. God damn it, mand. Nej, sådan. No. Nej, jeg havde regnet med. Nej! Yes! Der er flot anden plads, vil jeg sige. Flot anden jeg skulle lige i gang, ikke også? Jeg skulle lige i gang, så tæller jeg selvfølgelig ikke. Ja, også mig. Jeg skulle lige i gang. Så tæller jeg selvfølgelig ikke. Nej. Ja, det betyder ingenting. Det betyder ingenting. Det er meget godt ud. Det er først nu, vi er. Ja, det var opvarmningsrunden. Åh, der er en portal, har I set det? Åh, der er en portal? Hvad skal jeg skyde igennem den? Skyder der mig lige der! Det virkede! Nej! Hey, fik jeg en til? Nej, det gør jeg ikke. Åh, jeg var lige spawnet, så tæller det ud af mig. Unfair måske. Ja, det var måske super lidt. Øj, der er også en portal her. Jeg må bare se. Nej! Ja! No. Yes, sådan der. Stop that, man! Altså, nej! Lige bagdelen! Ja. Hvordan? Det er sådan, jeg... Nej! Folk kommer bare om, der skyder helt vildt. Okay. Jeg har fundet ud af, hvordan. Ny taktik. Bare skyde helt vildt. Hvis man har skudt... Nej, du skal ikke skyde mig! Jeg bliver aldrig dræbt mere, drenge, så er det sagt. The man will shall never die again. Nej! Feeder ham, mand. Hvor er jeg henne? Okay. Nej! Jeg har ikke flere bønner. Yeah! Jeg har én bønne. Okay, jeg aner ikke, hvor jeg er. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Der. Nej, hvor er det? Jeg lægger mig til at komme ud. Du fik mig! Jeg kan ikke finde ud af, når der portaler. Jeg er så forvirret over de her portaler her. Så. Nej! Jeg fik en! Flot. Ja, mig. Flot, mand. Godt arbejde. Jeg fik også en. Nej! Nej! Tjælede med mig, det der. Jeg fik en. Det der, men jeg bare... Jeg smager væk. Ja, væk! Sådan der. Nej! Jeg skal bare væk. Stop med det der! Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, at du betaler. Ej, jeg er ikke flere bønner! Der skyder noget der. Helt tilfældigt. Ja. Det er der bønner, mand. Ja. No. Ja, yes. Stærk, mand. Jeg ikke move, sprint move. Sådan, mand. Nej, kan du kigge? Sådan kan vi bare gang med vilde magic moves. Jeg det der. Det er de der portaler der, de er svære at følge med i. Ja. Nej! Kom, Kim! Ja, jeg ved ikke, mand. Okay. Er det kun, når der er slow motion, at man lige kan... Nej! What? Okay, ja, okay. Så har der nær, du. Sådan, El. No! Nej! Jeg var et kill fra! Prøv at se! Jeg var et kill fra! Det var godt fint at få, Elie. Var det dumt, det der? Ej, I se, hvad? Ej, smuk, syg. Var det syg nederen? Det bare ikke tale om, mand. De der portaler de fede. Der. Det var sjovere med portalerne, vil jeg sige. Jeg ved ikke, hvad det her gør. Okay, prøv lige alle sammen ikke skulle kigge. 2 sekunder, mand. Ja. Du var mega udsat. Jeg hopper lige ned igen. Det var mega nemt lige at skyde på dig. Ej, headshot. Lige hovedet på Alien Gaming. What? Jeg spændtede ind i lige yes! Sådan. Nej! No! Tillader mig ikke det der. Oh my god, det går vildt for sig lige nu. Nej! Nå, der var jeg. Sådan, så kom Kim. Nej, den bouncede hen i hovedet på mig, den der. Ej, okay, slap af. Stop med at bounce den. Jeg send et skud afsted. Hvor det tæller, man. Elie, han kører bare. Okay, vi skal stoppe med at fodre Elie. Ej, jeg har ikke nogen skud. Jeg har ikke haft nogen skud i 100 år med at pakke mig. Ja! Hvad skete der der? Nej! Sådan, lige face, mand! Goddammit, mand! Jeg er så meget bag ud lige nu, Alien! Kom, Kim, hvad du laver? Du fodrer jo ellers! Hvad snakker du? Jeg er ikke død! Overhovedet stort set til Alien andet en gang, og så... Han har så mange kill... Nej, jeg kom til at hoppe hende! Sådan, det er godt. Okay, det tæller jeg mig ikke. Nej! Stop! Det tæller. Hov, det var jeg. Jeg skal lige finde ud af, hvem jeg er. Det er vigtigt at vide, hvem man er. Sådan. Sådan der. Det er vigtigt, det der. Okay. Vi fik et andet.
Du skal ikke feed alien et sidste kill. Jeg skal nok tage mig alien, bare rolig. No. Nej. Du skal ikke tage dig alien. Du skal ikke. Alien, han er okay. Der er ikke nogen af jer, der skal tage. Ja, good guy alien. Nogen som helst. What? Hvorfor går I bare efter dig? Wow, hvor er jeg henne? Nej. Der. Ja, tak. Sådan. Ikke noget mere. Nu, ikke noget mere. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Nej, jeg taber du. Vigtigt. Og så skal jeg have den. Jeg skal vinde. Yes! Hvor er det ikke tæller? Prøv at se, hvor mange gange. Jeg har ikke vundet en eneste gang. Yeah! Vi har spillet 12 maps, og jeg har vundet 0 af dem. Altså, der er noget galt. Kan du høre det? Der er noget galt. Ikke også? Fedt. Nå, jamen Julen falder tidligt i år. Skal vi sige tak, fordi I så med, eller? Tak, fordi I så må vinde. Tak. Husk, hvis der skal dislike, skal der være på Rossingers kanal. Kæmpe fornøjelse at vinde 2 ud af 3 games. Ja, over på Kompkins kanal. Tak, fordi I så med alle sammen. Jeg er rigtig glad for. Kæmpe like. Tak. Husk at like, altså, og så ses vi. Hej. Hej. Det har vi også, og nu går det snart løs igen, når vi er tilbage med vores helt nye liveshow, Aliens Revanche. Find billetter og meget mere info på aliensrevanche.dk.